Vores klassiske gummistøvle fra Bundgaard er en super bestseller. Det er den af flere forskellige årsager. Den har den klassiske Bundgaard-fason, det vil sige, at den er naturformet ud foran, den har lidt bredde og den har god højde på, som gør, at børnene har plads til at bevæge tæerne i støvlen. Det, der er vigtigt her, det er, at den sidder til i det her stykke, så det vil sige, at den ikke er for bred her, den sidder godt til, og ligeledes så sidder den godt til her bagpå. Det er her, gummistøvlen skal sidde til, når man prøver dem. Så det er rigtig vigtigt, når I sælger en gummistøvle, at børnene ikke får den for stor, men i den størrelse, som passer til deres fod. Indlægssålen kan naturligvis tages ud, og så kan I prøve foden på, når I skal sælge den rigtige størrelse. Det, der er ekstra unikt ved Bundgaard gummistøvlen, det er, at den er ultrablød. Det er den på grund af dens komposition af gummi. Den har et ekstra højt indhold af naturgummi, som ligger på 49%, og det er med til at blødgøre materialet og gøre, at den er smørblød for børnene at have på.